Mor kommer med i en ønskeposition for ham. Stadig Emma Mor udfordrer der. Det er godt Emma Mor. Stadig Emma Mor. Emma Mor viser hele potentialet. Og det er fantastisk. En kongekasse af den unge knægt. Der var mange efter Københavnsspillere, der blev sat der. Og til sidst en målmand. Det her er jo unikt i dansk fodbold. Det ser vi. Ja, vi har ikke set det før, tror jeg. Der er nogen, der kan det her på egen hånd. Tvivlsomt forsvarsspil til sidst af Antonsson. Ja, skal han satse der? Det synes jeg ikke, han skal. Men det kommer han jo til at gøre, fordi han er på så glat is. Fokuset er enormt. Afslutning. Det kan bare stille og roligt forbi Robin Olsen. Det er en fornem kasse af den unge mand. Choknederlag på hjemmebane vil det jo selvfølgelig være. Jamen så er man jo nødt til at tage dem alvorligt i en eller anden sammenhæng her. Fantastisk scoring af Emma Mor. Jeg synes stadigvæk et dårligt forsvarsspil af Michael Antonsson. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at han satser der. Men jeg tror selvfølgelig, at afslutningen kommer. Men vil sagtens kunne have fulgt ham lidt mere naturligt. Kommer ind for sent der. Fordelsreglen gældende. Emma Mor driver ned mod Viborg-målet. Udmærket! Hold da op! Det var det venstre ben, vi har snakket om. Og det er fremragende gået igennem. Han får pladsen centralt, som vi har snakket om. Ja. Og så skal vi da love for, at den unge knægt på 18 år trykker igennem 10 minutter inde i det her Superliga-forår. Så får han igen sit navn på plakaten. Og det er en helt central del af Julemands kampplan i dag, der allerede går i opfyldelse her. Hvad skal midtstopperne gøre? Han får fart i bolden, og så med det her spark. Læg mærke til, til at starte med, så er de optaget af Tobias Mikkelsen, og de får slet ikke taget fat i Emma Mor. Han får alt den plads til at føre den frem og afslutte, som han skal bruge. Ja, og så kan man måske også sætte et lille minus ved Peter Friis Jensen på den her.